Ja. Står let. Ikke lad den falde for langt ned foran. Ja. Lige i starten, så kommer den til at rende med bagpart lidt ud til venstre. Det er sådan lige, det er den højre skulder der stadigvæk er lidt svært at få ind. Ja. Passende form. Godt. Godt. Ja. Ikke lad den snyde i hjørnet. Ikke lad den snyde deroppe, hvor den gerne vil. Godt. Og styr på venstre skulder. Ja. Den sidder bare lige deroppe. Nu sidder du bedre med hovedet den her gang. Godt. Så. Lad den bruge en masse energi på at træde til siden. Ikke lad den rende i hånden. Sidder afspændt. Halv parade højre bagpart. Ja. Så. Godt. Godt. Bliver i balance foran. Godt, Helene. Godt. Ja. Bare vær lidt så. Vær på en sådan måde, at den tænker, ej, jeg gider sgu ikke ligge i den hånd. Men du lige skal give den et lille nyk, eller hvad du skal. Sådan. Heller den går der, ikke? Så har vi noget at udvikle lidt af. Og så prøv bare at sætte den lidt mere. Den skal blive ved med, at den må godt kunne korte galopspringene lidt. At den, når du ligesom sætter den ind, den får små, hurtige, aktive galopspring. Ja, ja. Så nu står den meget, meget flottere, og meget mere korrekt. Så har du et meget bedre selvbæringsgrundlag at ride ud fra. Du sidder afspændt og slapper af, så kommer dybt ned i sadlen. Så kommer du lidt op og stå i bøjlerne her. Ikke lad den hænge. Ikke lad den hænge. Også selvom så det er noget pis, og det ikke var planen, så skal den ikke hænge. Ikke lad den rende. Ned i hende. Ned på bagbenet. Hvis den så lige vil falde lidt i hånden, så giv den et lille bitte nyk, og så sige, nej, søde, du bliver her. Og sidder ned omkring. Lige før bøjlerne de bliver for lange, når du sådan er i galop. Du sidder helt op på bagsvisselen. Godt. Det er godt, det ikke er en ponypude, så var du røget bagud af. Ja, sådan. Meget bedre, der er sådan lidt uro her, og den balancerer. Det uro, det skal vi nok få. Ja, sådan. Sådan. Og den bærer hovedet selv op i ryggen og i lænden der i overgangen. Ja. Godt. Lad os prøve at tage lidt mere galop her til højre. Afspændt deroppe. Ja. Så. Sidder ned omkring. Ja. Ja. Den dag den bærer, så skal vi nok få den. Når du kan ride den galop hele tiden, så kan du også snilt ride dine traverser, ikke? Så er det ikke noget problem. Ja. Lige at holde balancen der. Så, godt. Godt. Godt, Helene. Godt. Hele tiden ind, og hvis du kan flytte bagparten lidt, så den bliver nødt til at bøje bagbenen lidt mere. Ja. Og bare ligger og veksler lidt mellem travers og værsædet her på volden. Godt. Godt. Rigtigt. Lige får det lavet for benene der, hvis den er ved at falde lidt i trav. Og hvis du kan komme til, når den venter, og så engagere den samtidig med, uden den løber væk,
Men du kan blive ved med at gøre den hurtigere og aktiv, uden den løber. Så den komprimerer skridten lidt. Den bliver lidt kortere og lidt hurtigere. Og sidder afspændt deroppe. Ja. Godt. Godt. Og så i balance igen. Og i balance igen. Det er rigtig nok, den skal lige have besked på, den skal blive ved med at gå bag i der. Jo. Godt. Ja, rigtigt. Rigtigt. Og hvis den bare får besked på at blive ved hver gang, den er ved at gå i stå, så til sidst så bliver den også ved derinde. Godt. Godt. Ja, rigtigt. Så, godt. Ikke lad den hænge. Rigtigt. Lige i balance. Ja, godt. Du sidder afspændt op. Lige nogle gange, når du rider på højre bold, lige flyt nakken sådan 20-30 cm ind til højre, uden den tager hovedet helt ned i jorden. Den får den lige trækker skulderen ordentligt ind. Så. Ja, godt. Nemlig. Det blev bedre med det overtrædning her også. Godt. Skal vi så småt lade den holde? Ja, synes jeg. Har den gjort det?